Når den 24. juli er det lite höstlikt. Jag är på väg ut till Mjö på kusthotellet. Ja, det var ett jäkla väder. Ja. En av hösten. Ja, du skulle få den hösten. Ja, det var varmt. Det var inget badväder. Det var precis. Jag tror att Tanta ska åka idag här. Det har været en hel vecka, vi har ikke haft en dag, man har kunnet gå, og altså... Nej. Har du kommet ud og rundt der også? Ja. Det er faktisk en fin runde. Ja, fint trænet. Jeg går. Jeg har blandt gået den to gange. Kan du se der? Ah, fint her inde. Det er vist det. Ah, ja. Ah, det er så lugt inde. Ja, det luften. Ha? Ja, luften. Jamen har lugt. Det bliver ja, sådan. Ja. Det var lidt en skvært dag, men det var ikke mykke. Nej, lidt også rejt. Ja. Er vi inde i lejren igen? Ja, vi hører fuglerne. Ja. Er der hunger der? Ja. Der kommer en liten busse. Ja. Ja. Så er det jo der højt. Åh, det er solen. Ja.